Jo, Maren. Du udleder CO2, Maren. Man udleder CO2, når man for eksempel kører bil, eller ser tv, eller bare bruger sin computer. Meget strøm kommer fra et elværk, som brænder fossile brændstoffer. Når man gør det, udleder man meget CO2 til atmosfæren, så vil solens energi godt kunne komme ind i atmosfæren, men ikke ud. Så vil der blive varme på jorden, og isen vil smelte. Hvis isen smelter, er der mange lande, der bliver oversvømmet, og dyr som isbjørnen vil uddø. Hvad kan vi gøre for at hjælpe til? Man kan eksempel tage offentlig transport, cykle eller gå. Man kan også plante et træ. Planter indånder CO2 fra luften med sine grønne blade. Når CO2 er lagret i en plante eller i andet organisk materiale, kaldes det for kulstof. Når planten er færdig med at lagre kulstof, udånder den det, der er tilbage af CO2'en, som ren ilt. Alt ilt på jorden er lavet af grønne planter. Uden grønne planter til at lave ilt, ville dyr og mennesker slet ikke kunne leve.